filmer vi en and. Vi er på vej til Tivoli, men vi filmer en and. Så han har ikke noget med Hornbæk at gøre. Ja, han er meget god. Se. Pas på, and bag jer. Ja, pas på. Hey bag, lad den. Her er anden. Lille andemand. Eller fru And. Lad den nu bare gå. William, vi er på bakken. Så op til forlystelserne. Victor! Se, alle de gør den bare helt vildt bange. Men det var lige det med, at anden. Det var Animal Planet. Slut, og nyt.